Ja, vi nærmer os afslutningen på denne seance, men inden vi slutter, skal jeg give ordet til Aja Fogh, den uforlignelige, du er næstformand i Trykkefrihedsselskabet, og du vil sige noget. Ja, tak. Det vil jeg. Fordi Trykkefrihedsselskabet, kan I høre, hvad jeg siger? Godt. Trykkefrihedsselskabet er blevet bedt om at motivere en hædring af Steen Rosgaard i anledning af Snaphanens 10-års fødselsdag, og det gør vi meget gerne igen. Når jeg siger igen, så er det fordi, at for præcis en måned siden, den 5. juni, grundlovsdag, så var jeg og cirka 20... Kan I høre det nu? Og det, jeg kunne høre mig selv også. Nå, grundlovsdag, der var jeg og cirka 20 andre mennesker samlet til mad, drikke og sang i Lyngby. Anledningen var, at Trykkefrihedsselskabet og det norske Dokument NO havde indsamlet godt 25.000 kroner til Steen Rosgaard i anledning af, at det her i foråret var 10 år siden, at snaphanen første gang så dagens lys. Det var en milepæl, som vi i Trykkefrihedsselskabet var rørende enige om skulle markeres, og gerne med føn og klem. Vi tænkte i store baner, vi tænkte symposium og efterfølgende reception med deltagelse fra nær og fjern, skåltaler og hæder. Men Steen ville det anderledes. Eller sagt mere præcist, han havde dybest set ikke noget ønske om at blive fejret. Og selvom han nok selv glædede sig over sit projekts bæredygtighed og snaphanens popularitet, så kunne han, som det beskedne menneske han er, ikke se sig selv som genstand for den store festivitas. Vi i Trykkefrihedsselskabet pressede på. Snaphanens 10-års fødselsdag skulle fejres, og kompromiset blev så en privat fest for de nærmeste, med overrækkelse af de indsamlede beløb fra Danmark og Norge. Det blev en meget fin aften, og på mange måder også en fin markering af snaphanens 10-årsdag. Men ikke desto mindre, så var aftenens private karakter med den lille sluttede kreds af mennesker samtidig omvendt proportional med snaphanens betydning som nyhedskilde. Det var snaphanen, der afslørede Islamisk Trossamfunds daværende talsmands parløb med Hizb ut-Tahrir i forbindelse med en demonstration, da ikke en eneste journalist på de etablerede medier tilsyneladende var i stand til at genkende talsmanden, selvom man havde bragt fotos af ham i medierne. Snaphanen var også først med navnene på de fire svenske statsborgere med mellemøstlig baggrund, der blev sigtet for at ville angribe Jyllandsposten og Politikens Hus den 29. december 2010, da kronprins Frederik befandt sig på adressen for at uddele årets fundprisen til den unge badmintonspiller Victor Axelsen. Det var også snaphanen, der som den første kunne afsløre identiteten på Lars Hedegaards formodede attentatmand, som retten, som bekendt højst uortodokst, nedlagde navneforbud mod med tilbagevirkende kraft. Snaphanen har de seneste 10 år været det sted, hvor rigtig mange mennesker og mainstream medier henter deres nyheder om islamisering, om international kulturkamp og ikke mindst om svenske forhold og om den nærmest groteske politiske korrekthed, som hersker hensitteren. Snaphanen havde oprindeligt adressen dansk-svensk-blogspot.dk. Steens dansk-svenske blog var den første herhjemme til at beskrive det Sverige, som medierne hverken herhjemme eller i Sverige ville anerkende eksisterede. Ja, snaphanen var vel i en periode, og en meget vigtig periode, det bedste medie for svenskerne selv til at blive kloge på, hvad der var ved at ske med deres eget land. Imens tav eller direkte løg politikere, journalister og klummeskrivere om det, som snaphanen dokumenterede. Til en valgaften i 2007, hjemme hos Steen i hans gamle lejlighed, sagde Lars Hedegaard som en resigneret selvfølgelighed, at hvis man ville vide, hvad der foregik i samfundet, undskyld, i landet, så skulle man ikke læse aviser, men blogs. Og det var selvfølgelig snaphanen og Kim Møllers Urias-posten, han mente. Dengang stod de uafhængige blogs som det eneste alternativ til mediernes virkelighedsfornægtelse, hvor tænkende mennesker kunne undslippe det, som Marianne Hjelved med stolthed betegnede som holdningsbearbejdning. Og snaphanen er en prøvelse at læse. Den afslører uden noget, hvordan masseindvandring fra tredje verdens lande og islamiske kulturer tager livet af et land og en kultur, der ligner vores eget så meget. Udviklingen i Sverige, eller afviklingen, om man vil, går så meget stærkere derovre end her, og vi kan med gru se, hvordan Sverige som en kanariefugl i mineskakten varsler vores mulige fremtid. Men midt i den fortvivlende dystopi, som bliver malet op for os, så er der på snaphanen også små oaser.
så dukker der stemningsmættede fotos op af København i morgenlys. Et motiv, som Sten elsker, og som vi, der deler hans kærlighed til vores by, aldrig bliver træt af. Man kan også læse om kunst og kultur, om musik, om litteratur og historie, om anekdoter fra Stens rige liv, om steder, tider og personer. En koncert med Jimi Hendrix, en debat om Shakespeare med Peter O'Toole og Orson Welles, en raptus over Bob Dylan, livet og kærligheden. Fra hjertet til hånden skal være så kort en afstand som muligt, har Jørgen Leth sagt. Sten er, som han skriver. Det fortæller sin egen historie, at da en udenlandsk blogkollega pludselig måtte flygte fra sit hjem, var det hans første indskydelse at tage til København og ringe til Sten for at få et sted at overnatte. Han kendte kun Sten fra, hvad han havde skrevet på snaphængen. Sten Rosgaard har været utrættelig. Han har været vedholdende, og han har formået at holde et konstant højt niveau, hvad angår troværdighed og nyhedsværdi. Og så har Sten gjort et kæmpe stykke arbejde for os i Trykkefrihedsselskabet ved at dokumentere og formidle vores mange arrangementer, både som fotograf og som skribent. Vi har haft besøg af navne som Gert Wilders, Wafa Sultan, Tilo Sarrazin, Ezra Levant og mange andre. Med Stens egne retrospektive ord, så var det i København, det skete, og han har fotograferet dem alle sammen. Når vi i dag hylder Sten og snaphængen, så er det ikke uden et vist mål af flagelanderi. Den er på lange stræk ubærlig at læse, men den er uomgængelig. Ikke mindst fordi Sten Rosgaard og snaphanen leverer det arbejde, som mainstream-medierne ikke gør. Indtil medierne vågner op, eller udviklingen vender, så må vi håbe på 10 år mere med snaphanen. Tak for ordet. Det er en af de syv